Det hele begyndte i 1979 med et godt tilbud i den første Jysk butik i Danmark. 40 år senere er meget ændret, men tilbuddene i Jysk er stadig gode. Hver eneste dag besøger kunderne vores butikker for at prøve madrasser og få kompetent rådgivning. Vi kan godt lide tanken om, at de 10 millioner puder, vi solgte sidste år, har været med til at give vores kunder en bedre søvn. Selvom en god nats søvn altid er populært, er tendenserne inden for boligindretning i konstant forandring. Vi kombinerer nye trends med klassisk design og giver inspiration til at få mest muligt ud af hvert eneste rum i hvert eneste hjem, både indendørs og udendørs. Når det handler om at give noget for pengene, går vi op i både design og pålidelig produktkvalitet. Og vi er stolte over, at vores kunder i gennemsnit har tildelt vores produkter 4,4 ud af 5 stjerner. 40 år er gået, og vi har endnu ikke sat farten ned. I dag åbner vi i gennemsnit 2 nye butikker hver eneste uge. Mere end 2.700 butikker og et omfattende sortiment online betyder, at du ikke behøver at rejse langt for at få fat i de gode tilbud. Vi er glade og stolte over at kunne fejre vores jubilæum med 23.000 dedikerede Jysk-kolleger på tværs af 52 lande. Så vær med til at fejre Jysks 40-års jubilæum, både i butikkerne og online.